Jeg kom ikke det første, jeg kom den anden dag, fordi jeg havde brækket mit ben og var på sygehuset. Men jeg kunne huske, da jeg kom her, jeg kom sammen med min far, og vi skulle vente her på min lærer, dansk lærer. Og jeg var ret sådan, hvad hedder det? Nervøs, ja. Men så kom jeg op i klassen, og jeg blev præsenteret for andre i klassen, og de tog i godt mod mig, og det var rigtig venlige. Aldiana og Kanita kom til Danmark med deres familier i 1994. Her startede et liv som bosnisk flygtninge i et land, de stort set ikke kendte til. Først boede de på et asylcenter på Grimstrupvej i Næstved. Senere flyttede de til Karrebæk og begynder at gå i skole her. Det var meget svært. Vi kunne ikke forstå dansk, og i klassen starten kunne vi ikke sådan følge med, eller jeg var ikke rigtig med sådan. Jeg kunne ikke forstå det, men Bente, hun lærte os dansk, og så kunne vi godt følge med. Bente Frost er skolelærer. Hun bliver ansat i 6 måneder af Dansk Flygtningehjælp. Opgaven er at integrere de 25 bosniske flygtninge, som Næstved Kommune tager imod, i skolesystemet. Vi begyndte egentlig undervisningen på Grimstrupvej, og hvor de havde stillet et lokale til rådighed, Røde Kors, og hvor vi kunne sidde og give dem den første undervisning. Men så flyttede vi ret hurtigt ud til Karrebæk Skole, og så underviste jeg dem i dansk og lidt matematik og lidt forskellige fag, for at se, om vi kunne sluse dem langsomt ind i klassen. Vi talte sådan ikke. Jeg kunne ikke forstå dansk, så vi ikke talte meget, men vi kunne godt sådan det tegnede for hinanden eller sådan noget, og grinede med. Og så talte jeg lidt dansk for dem, eller bosnisk for dem, og så grinede jeg, så det var ret sjovt. Allerede efter et års tid begynder Aldiana og Kanita at forstå dansk, og er også selv i stand til at begå sig på det fremmede sprog. Af de i alt 25 bosniske elever, der begyndte på Karrebækskolen i 1994, er der kun 5 tilbage. Resten er enten i gang med ungdomsuddannelser eller arbejde. 2 af eleverne er med deres familier rejst tilbage til deres hjemland. Jamen, jeg synes, integrationen er lykkedes. Jeg synes faktisk, at de har klaret sig pænt. Og de er i dag fuldt skyldige medlemmer i de klasser, de går. De bosniske elever har arbejder meget hjemme. Og de, der virkelig klarer sig pænt i klasserne, de er en stor arbejdsbyrde, de har hjemme også. Med at lære det danske sprog, kultur, vaner, traditioner og lidt baggrundsviden. Karrebæk Skole var blandt de første skoler i Næstved Kommune, som sagde ja til at tage imod flygtningene. Og den positive holdning skinner stadig igennem på skolen. I dag havde eleverne arrangeret et mindre show med dans og musik og indsamling til fordel for Balkans ofre. Det er tegn på den gode velvilje, både blandt elever og lærere. Med krigen i Kosovo er der udsigt til, at Danmark skal modtage et antal flygtninge. Det kan måske betyde, at skolerne igen skal være åbne over for flygtningen i undervisningen. Da vi i 1994 gik ind og sagde ja til at være modtaget for Bosnien, var det med sådan stor usikkerhed og også usikkerhed i befolkningen, hvad det kunne være. Men forløbet der har været godt, positivt, og ud fra det, vi har lært, så vil alle her på Karrebæk sige, at vi vil også gerne give en hånd igen, og vi vil gerne modtage, hvis det skulle blive aktuelt, albanske børn, Kosovo-albanske børn.